Velkommen til endnu en ny video. Ja. Og part 2. Ja. Jeg havde flere snacks med hjem fra Thailand, så jeg tænker, at vi kan prøve at tage en tur mere, hvor vi ser, om det er noget, vi kan lide. Ja, der er også lidt flere derude. Vil du prøve at præsentere, hvad vi har taget med? Vi har taget noget durian. Det er det der lugtefrugt. Man kalder det faktisk, hvis du ikke vidste det, Mads, frugternes konge. Nå, jeg tror, vi kan sætte et billede af durian lige her. Vi prøver. Ja. Hvad har du ellers? Vi har noget Oreo-salat. Oreos med smag. Hvad er det for en smag, der er med? Peach, tror jeg. Jeps. Det lyder da meget lækkert. Tror jeg også. Og så har vi noget kokos. Det vejer nærmest ikke noget. Nej, det er frysetørret kokos, jeg har købt. Det er jeg lidt spændt på at smage, hvordan det smager. Ja. Så har vi noget trøffel med noget ost. Ja. Det lyder lidt specielt. Trøffel og ost sammen, ja. Og så har vi noget, ja, det ligner popcorn. Jeg aner ikke, hvad det er. Ja. Og sidst men ikke mindst, så har vi noget tang. Ja, seaweed. Man kan jo få seaweed i alle mulige forskellige afskygninger i Thailand. Så jeg har taget noget bestemt seaweed med, vi kan prøve. Der er en ting, jeg kan se, du sprang over. Nå, ja, det er den her. Det her. Man vil tro, man kan drikke det, men det kan man ikke. Det er sådan nogle vingummier eller. Ja, man kan købe sådan nogle drikkeyoghurter, der ligner dem der. Men der er vingummi nede i bunden. Men der er vingummi, så jeg forestiller mig måske, det er vingummier med drikkeyoghurt smag, forestiller jeg mig. Ja, fordi jeg troede, det var sådan noget yoghurt med gelé i. Det var det så ikke. Det kan også ske, det ved vi ikke. Jamen, jeg tænker. Lad os springe ud i det. Ja, lad os springe ud i det. Husk at abonnere og tryk på like-knappen. Så vil vi nemlig blive glade. Meget glad. Ja, jeg tænker, vi gør ligesom vi gjorde sidst, med at vi får nogle numre, nogle tal fra 0 til 5. Og så giver vi det simpelthen karakter efter, hvor godt vi synes, det er. Ja. Du vælger først. Jeg vælger sidste gang. Jeg vælger først. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, hvis vi kunne smage dem her først, hvor der udenpå står cheese okaki med black truffle. Jeg ved ikke, hvad cheese okaki er, men det virker som sådan nogle lidt tørre kiksagtige nogen, og så åbenbart med sort trøffelsmag. Ja. Skal vi prøve den? Ja. Luk lige til det. Det lugter godt. Det lugter utrolig meget af trøffel. Helt vildt meget af trøffel. Jeg vil sige allerede på forhånd, hvis man kan lide trøffel, så tror jeg, det bliver en, der springer skalaen. Ej, det dufter faktisk lækkert. Skål. Skål. Det er sådan noget, man kan have til sådan noget brunch-agtigt. Måske. Det smager godt. Velbekomme. Hvad smager det, synes du? Mest trøffel. Men det er røvtørt. Jeg er ikke så glad for det. Det synes jeg er lidt svært at give en karakter. Det smager jo ikke dårligt. Men det smager lidt godt. Ja, okay, og vi giver karakter på samme måde som sidst. Synes vi, det smager fuldstændig frygteligt? Synes vi, det smager okay? Eller er det noget, vi kunne måske ovenikøbet tænke os at spise igen? Jeg er klar med min. Jeg er også klar med min. 3'er. Det bliver også en 3'er for mig. Hvorfor bliver det en 3'er for dig? Fordi jeg synes 4 for høj rating, fordi at jeg synes, den er tør, og den smager af kiks. Ja. Og den dufter bare trøffel, og den en lille smule ost. Men er vi enige om, at hvis man er tosset med trøffel, og bare synes, trøffel er mega lækkert, så er det i hvert fald en, der gik for en højere karakter. Jeg synes, det smager meget af trøffel. Synes jeg også. Det var okay. Vi prøver den næste, du må vælge. Jeg tænker, vi skal prøve ud af det her. Vingummi. Ja, hvad var det var? Det var det, der lignede noget drikkeyoghurt, men som ikke var drikkeyoghurt. Ja. Så vi tror måske, at enten det er vingummi, der er sådan lidt med noget fyld i, eller bare vingummi og måske med drikkeyoghurt. Det er vingummi. Det er vingummi. Det er faktisk helt plain. Vingummi. Plain vingummi. De dufter ikke dårligt. Det dufter godt. Det er godt, faktisk. Nå, velkommen. Det dufter. Skål.
de er gode, synes jeg. De smager ligesom de der drikkeyoghurter. Jeg er ikke så glad for dem. De har sådan en lidt syrlig yoghurtsmag. Ja. Jeg er klar. Jeg siger 4. Du siger 3. Ja. Vil du sige noget om, hvorfor det bliver en 3'er? Det er fordi, jeg synes, det smagte meget af yoghurt. Og jeg kan godt lide yoghurt, men jeg synes, det smagte lidt kunstigt. Hvad skal vi så prøve? Du vælger. Må jeg vælge? Så bliver det altså... Tak. Wow! Seaweed, står der. Wow. Wow! Seaweed. Så tang. Wow. Crispy fried seaweed. Så sprødstegt tang. Ja. Det er i hvert fald bæredygtigt, skal vi sige sådan? Skal vi dele en? Nej. Vi får en hver. Vi prøver. Det er altså ikke sådan noget, man får nede på den lokale sushi-restaurant. Nej, men det ligner sådan, hvad skal man sige, ligesom hvis du har taget noget tang og blendet det, og så tørret det. Det er sådan, Ja. gør det faktisk. Ja. Vi prøver. Skål. Og det er lidt en surprise. Det smager ikke dårligt. Det smager, synes jeg, nærmest som sådan en lækker chips. Det smager sødt. Ja, det har sådan lidt en sød krydret smag. Det smager rejchips. 4. 4. Hvorfor gav du den 4? Jeg var faktisk lidt overrasket over det. Jeg troede, fordi, at jeg ved godt, man ikke kan sige, at man tror, noget smager grønt, fordi det er grønt udenpå, men jeg troede, det ville have sådan, du ved godt, sådan en lidt grøn, fersk smag. Og det havde det slet ikke. Det havde sådan en rejechips-agtig smag. Og så... Jeg tror, vi tager den der. Så videre til næste. Og hvad er det? Det er det der, som ligner popcorn, tror jeg. Ja. Der står Popsnack. popsnack. Ja, jeg ved. Men jeg tror, det er masser af små ting. Jeg tror, det er kompliceret. Jeg tror faktisk, det er popcorn. Jeg tror, det er kompliceret popcorn. Men det ligner sådan noget popcorn smuldrer. Det er bitte små stykker popcorn. Skål. Skål. De ser sådan her ud. Eller jeg vil sige, de smager godt, men de smager lidt dårligt. Nej, det gør de ikke. De smager ikke godt. Ja. En tur. 2. Jep, vi var enige. Vi har været utrolig enige i dag. Ja. Så vi er igennem jelly yoghurt. Vi er igennem popsnack. Vi er igennem wow seaweed. Og vi er igennem dem med sort trøffel og ost. Vi har det her tilbage. Vi har Oreos med peach, frysetørret kokos og durian. Kongens frugt. Eller frugternes konge. Ja. Jeg tænker, skal vi tage det, vi er sikre på, at nogenlunde vi begge to kan lide? Det synes jeg lyder som en god idé. Altså Oreos, det smager godt i sig selv. Peach, det smager også godt. Jeg har aldrig smagt peach Oreos før. Det er jeg ikke. De ser sådan her ud udenpå. Ja. Tak. Må jeg tage den ind? Ja. Tak. Vældig lidt. Skål i peach Oreo. Og det er sådan her creme ser ud. Vi prøver. Vil du komme? Prøv lige. De lufter af peach. Det smager mest af kiks. Ja, de smager mest. Det er svært at smage det der peach. Synes jeg. Jeg kan kun lugte det. Ja. Så er der kun de 2 gode tilbage. De er lidt tørre. Wow. Ja. Jeg siger 3. Du siger en 3'er. Du kan også generelt godt lide Oreos. Nu er jeg tilbage med noget vand, altså. Ja. Og tilbage har vi jo så det frysetørrede kokos. Jeg Og tænker, vi smager bedst til sidst. ja, så du er Jan til sidst. Ja.
Jeg har på fornemmelsen, jeg har lugtet durian. Det dufter ikke dejligt. Nej, jeg tænker heller ikke, det er dejligt. Nej, det tror jeg heller ikke. Så jeg vil sige, når vi kommer til durian, hvis der er nogen, der har lyst til at give os en lille smule støtte og like og subscribe, så er I meget velkommen til det. Det er så heller ikke godt. Lad mig prøve at åbne dem her. Det ligner sådan en isterningebakke. Og så med frysetørret kokos i. Hold da op, de vejer ingenting. Det ligner næsten dem, man bruger, hvis man tænder op i brændeovnen eller ude i bålet om sommeren. Eller man bruger til at tænde toilettet, så bliver det bare toiletrenset. Det er godt lige sådan noget, man putter i opvaskemaskinen også. Ja, skål. Den er lidt sprøjt på. Ej, det Ja, det vil jeg sige. Jeg giver den 0. Ja, det gør jeg altså også. Mellem 0 og 1. Ja, det var ikke rigtig lækkert. Det vil vi 100% aldrig købe igen. Eller hvad? De ser sådan her ud, hvis der er nogen, der skal undgå dem. Jeg glæder mig faktisk til at smage det. Jeg synes hele indpakningen ser lækker ud. Jeg glæder mig til at smage dem. Det behøver man ikke glæde sig til. De var ikke gode. Jamen, så har vi kun frugtens konge tilbage. Oh, fuck! It smells like mangoes. Pineapple. Ass. Durian. Og den er også frysetørret. Så vakuumeret frysetørret durian. Og så, jeg tror ikke, at det smager specielt godt, så man har simpelthen puttet det inde i en pose. Inde i en pose. Vi stiller den her, så er det godt derovre. Du får et stort dejligt stykke durian, tørret durian. Bare så ved jeg tager kun en lille bid. Der er faktisk også et lille... Nej. Ved du hvad, jeg tror vi deler den her. Jeg tager kun en Der lille var bid. faktisk et lille stykke, jeg skal jo bytte. Jeg spiser ikke det hele det her stykke. Vi smager det, og så giver vi jer en helt ærlig vurdering af, hvordan det smager. Durian. Frysetørret kongernes, frugtens konge. Skål. Og som sagt, som jeg har sagt, hvis I vil supporte os, så like lige og subscribe, inden vi gør det her. Jeg har på fornemmelsen, det lugter røget æg. Er det ikke rigtigt? Skål. Fy for pokker, det smager dårligt. Er du galt, det smager dårligt. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige, det smager. Cheesy. Chalky. Coffee. Spiky. Grassy. Nasty applesauce. Grapefruit and mayonnaise. It was foul, man. Damn near technical. Nail polish. Snot. Kind of tastes like meat, but also kind of eggy. Det smager bare rådent. Ja, det kan I næsten selv høre. Det smager ikke godt. Bliver det topkarakter, Mads? Altså, en ting er, hvis man lugter til det, for det lugter dårligt, det smager endnu ringere. Og fuldstændig ligesom med kokosen, så sætter det sig i tænderne. Så når man synes, man har ligesom slugt det, så kan man stadigvæk lige få den der lille smag af rådden frugt ind i munden. Så det var durian, tørret durian. Jeg ved ikke, hvor let det er at få fat i herhjemme. Man kunne få det alle steder i Thailand. Man kunne også få frisk durian, det lugtede også frygteligt. Det her, det lugter også frygteligt. Mm. Om man lige kan lide det, nu er jeg spændt på at se, hvad du giver karakter. Minus 2. Du giver minus 2. Det smagte virkelig ringe, det må jeg sige. Jeg vil bare sige, vi ses. Ja. Jamen, jeg håber, at I har lyst til at se mere, og hvis I har, så smid en kommentar eller et like, og så ses vi i en anden video forhåbentlig. Med eller uden mig, men i hvert fald med Mads. Tak for det. Hej.